Theo, kan du prøve at give en status på, hvordan det står til i vendeflokken? Ja. Det er sgu meget nice. Det falder lidt til. Faldt ned ved jorden og kommer god stemning efter ved sommerhus og sådan noget. Så det er nice. Hvad skal du nu? Jeg skal mødes med en mone og snakke lidt. Jeg har besluttet mig for at fortælle Anna. Den hele situationen med vores mor er, jeg tror, at mig og Mona lige skal have lige lægge en plan. Vi snakker det igennem inden. Glæder du dig til at se Anna? Mhm, det gør jeg. Hvor bor hun egentlig, jeres mor? En anden flække i Jylland. Jylland? Mhm. Kan du godt huske, at hun skrev? Ja. Ja, sagtens. Hun var skræmt, ikke? Min fars alkoholmisbrug, og så endte med at få en kæreste, som var en kæmpe fed nar, som hed Thomas. Og så da det blev for meget, så endte hun med at flytte, og ja, jeg prøvede virkelig at holde hende tilbage, men havde ikke rigtig så meget at gøre og sige. Nu må jeg bare være en lille babs. Ja, fuck. Det behøver du måske ikke at fortælle til Anna i dag. Nej. Måske bare sådan en kort forklaring, og så kan du fortælle resten, når hun er sådan gammel nok til at forstå det. Og så kan I måske lave noget hyggeligt bagefter, så det ikke er sådan... Så dårlig vibes. Dårlig vibes, ja. Hey. Hej. Hej, Anna. Det er min kæreste, Gro. Hej. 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 Anna Hej. Mone. Gro. Godt at møde dig. I lige måde. Fedt. Gro. Jamen, jeg tænkte bare, at jeg kunne tage en med nu. Vi skal lige noget bagefter. Er det okay, eller var I i gang med noget? Nej. Sorry. Hej. Hej. God. Theo. Ja. Sindssygt. Ja. Ja. Mm. Hej. Fedt. Ja. Og hvorfor er I så mærkelige? Det var bare hyggeligt. Det ved jeg ikke. Det var bare hyggeligt. Sindssygt. Fedt. Fedt. Vi ses. Vi ses. Vi ses, Bro. Hej. Godt at møde dig. I lige måde. Skal vi begynde, eller? Ja. Så er på lørdag. Ja, altså jeg tror faktisk, min mor er hjemme morgenen efter, fordi hun skal til en koncert eller andet, så sover hun hos nogle af sine venner eller andet. Men er hun sur over det der med alkohol eller hvad? En chai-latte og en kakao. Altså ret hyggeligt. Det er ikke så tit på Vesterbro. Så har du været ret meget sådan, mens vi har været sammen. Ja, men du har jo også ret tit. Kan jeg sige? Ja. Yeah. Hvor lang tid har I egentlig været sammen? Nogle måneder, tror jeg. Ja. Så havde du regnet med? Ja. I ligner faktisk virkelig meget hinanden. Synes du? Ja. Sådan virkelig. Synes ikke det? Gør det ikke? Nej, det synes jeg ikke. Jeg kan godt lidt fornemme det. Jeg kan se, hvor du vil hen. Ja. Hvad har I egentlig fået fra jeres mor? Jeg tror, det er hendes øjne. Hun var også smuk. Hvor ved du det fra? Altså, jeg har set virkelig mange billeder af hende. Anna viser tit billeder af hende. Hun virkede virkelig rar. Det er bare synd, at folk skal dø sådan ung alder. Men så er det jo godt, at Anna har dig. Jeg har tænkt at fucke lidt op. Jeg har glemt, at jeg har navnet som Johan. Så er det nødt til at skudt. Men jeg vil vildt gerne mødes og spise noget mad eller et eller andet. Jeg skal nok give.
Jeg vil gerne lære dig bedre at kende, for hvad du kunne lave og sådan noget. Var der ikke noget, du ville snakke om? Jo. Jo, det var i forhold til efterskolen. Hvis du skal vælge kunst frem for musik. Okay. Det var bare det. Det var det. Vi ses hernede. Det var hyggeligt at møde dig. Ja, inden ja, vi ses. Meget. Ja. Sorry. Det er fint. Ingen kommer på slås, og det vil tage af sig selv. Det er virkelig en tage af sig selv, ja. Ja. Det var godt. Det var virkelig godt. Jeg synes, det var et godt initiativ. Ja, hold kæft, mand. Altså, jeg ønsker at have nogle venner, der bare tager initiativ på den måde. Bare jeg havde. Jo. Altså, du er virkelig god. Synes du? Tak for det. Tak. Det var fantastisk. Tak. Det var dejligt. Det var også. Jeg synes også, det var godt. Ja. Fik du egentlig, har du egentlig fortalt Theo om dig og Johan? Altså, hvilket? Altså, der hvor I var lidt sammen, da Theo havde hjernerystelse. Nå, ja. Nej. Men det er også fordi, at jeg har også besluttet mig for noget nu. Det var sådan begyndelsen på noget nyt for mig, den sommerstur. Mm. Ja. Nu er det videre, ikke? Nye horisonter. Kig mod noget nyt. Og, altså i forhold til hvad? Jamen i forhold til, at nu er jeg færdig nu med Theo og Johan. Okay. Det kan jeg mærke. Det har du sagt, hva'? Ja, men nu mener jeg det. Okay. Nu mener jeg det. Det var slutningen på noget, der har været rigtig dejligt i mange år. Super fedt for os alle sammen. Ja. Og starten på noget, der bliver dejligere. Okay. Jeg kan mærke, at der skal noget nyt kød til, og jeg skal score, eller jeg ved ikke. Ja, og den gamle, jeg ved det ikke. Det er et godt spørgsmål. Tinder? Du vil gerne på Tinder? Ja, altså. Noget helt nyt kød? Nå, men, altså. Jeg tror, det er sådan, at man finder nye. Ja, okay. Har jeg i hvert fald hørt. Ja, det tror jeg godt, du kan. Okay. Hallo. Hej. Vildeste optursting er lige sket. Jeg har mødt Annas kæreste. Er han sød? Hun. Og noget gro. Jeg havde en aftale med Theo, og så havde Theo en aftale med Anna, og så havde Anna bare taget en med. Fuck, hvor fedt. Virkelig fedt. Men jeg tror, han var lidt overrasket måske. Og du var en pige? Nej, det ved jeg ikke. Bare over, hun var med måske. Så hvis Anna kan, så kan vi også. Ja, okay. Og det kæreste. Anemone, vi skal have noget i dag. Det er fordi, vi har besluttet os for noget, ikke? Mm. Ja. Vi skal prøve at score i dag, og vi skal ud at date, og jeg skal ud at date. Pia, skal... er I stive? Nej. Ingen gang. Jamen det er fordi, at jeg vil gerne prøve noget nyt. Mm. Ja. Og derfor, Tinder, var det det? Ja, jo. Du skal ud at date, du skal lidt rundt omkring, smage lidt på de forskellige ting. Ja. Kan vi ikke, hvad gør man? Men Palma, Tinder er jo lidt en solo-ting. Og det behøver du ikke være. Vi kan jo bare skrive, altså... Vi kan jo skrive sådan noget. En fælles profil. Ja, præcis. Det første er det bedste. Er vi enige om det? Fuldstændig. Okay, skal vi tage et billede? Men ja. Jo, okay. Ja. Jeg tager lige mit hår ud. Okay. Okay. Pia, kom nu. Ej, okay, kan vi godt gøre kom, hvis ikke for jer, så i hvert fald for min skyld. Vi gør alt for din skyld, Palma. Okay. Er I klar? Mm. Dejligt. Okay. Var det godt? Ja, det var okay. Fint, det var fint. Åh, det er dårligt. Så det vi skal lige være med på rejsen. Ej, vi kan ikke gøre det. Kan jo, I lige sætte lidt seriøst? Vi går lige ud, og så finder vi noget at drikke. Og... Okay. Skal vi ikke gøre det? Kom, Pia. Okay, vi gør det. Vi gør det. Hey. Hallo. Hvad så? Hey. Hvordan gik det med Anna? Ikke så godt. Okay, hvorfor? Hun havde sin kæreste med, så jeg havde ikke det muligt for at sige det. Nå, men griner han? Ja. Ja. Hun er en pige. Okay. Ja. Hva? Fedt. Ja, helt sikkert. Jeg blev lidt over, så jeg ikke se det komme. Mhm. Ja. Ej, hun skulle sidde. Jeg tror bare, jeg var sådan lidt ude af den, så jeg endte også med at være resten akavet gennem det hele. Okay. Nå, ærgerligt. Ja. Der kommer sikkert et andet tidspunkt, du kan sige det. Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg lige skal gribe det an. Nej. Altså, du kunne også overveje at lade være at sige noget. Virker også, hun har det meget godt med sin kæreste, og måske tage på efterskole og sådan noget. Måske ville det være bedre. Det ved jeg ikke. Du kan overveje det. Ja, det kan. Ja.
Skal vi finde en øl? Ja, jeg har skibt en bukake til dig. Tak, det er lækkert. Med sådan et ret fedt lys. Ved du, hvad planen var i aften? Nej. Ja, det er det. Jeg kan ikke lide det. Og du hedder? Jeg hedder Kasper. Kasper, ja. Yes. Okay. Kan du ikke huske, eller hvad? Jo. Det kan jeg nu med dig. Hej. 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 Og lige måde. Hej. Hej. Anne Mone. Godt. Jeg ved ikke, vi har lime i jeres øl. Det vil jeg ikke sige. Ikke sådan så meget. Skål. Ja, jeg arbejder i biografen. Hvilken biograf? Hvad laver du? Det er Movie House. Så jeg er popcorn. Yes, du er popcorn. Popcorn-dreng. Skide sjovt. Bruger I meget tid på sådan at renovere? Jamen, det er sådan lidt sjovt, fordi jeg er sådan lidt der, hvor jeg sådan overvejer, om jeg skulle være tømmer. Min far, han har altid sagt sådan, Kasper, du har gode hænder og sådan noget. Kan du ikke købe en lejlighed, og så begynder at... Så kan jeg renovere lidt på det her, mens jeg er med at lære, hvordan jeg gør det. Ja. Hvad siger du? Bare det med dine gode hænder. Nå, jamen tak. Og hvad med dig? Jeg har også sabbatår. Ja. Ja. Jeg er gået fra på Aarhus Statsgymnasium. Nå. Så jeg flyttede langt. Okay. Og arbejder i Netto. Det kan man jo også. Det er sgu godt. Ja. Okay. Okay. Den har du været der på. Ja. Synes du ikke det? Ja. Kan jeg tage en drink? Ja, det tror jeg godt, det er. 10. Bestemmer man ikke selv, hvornår sådan, man stopper, og så er det så må først? Jo, altså, du må først gøre sådan noget til mig, ikke? Ja. Det vil gerne miste. Okay, okay. Og så ligger du så kort der. Okay. 10 er ikke. Nej, hvem var det? Var det dig? Nej, det var ikke mig. Det kan jeg ikke. Det var ikke dig. Det var ikke til mig. Undskyld, jeg låner lige opladeren. Jeg håber, det er okay. Det er helt i orden. Fedt. Hvad er det nu, du hedder? Oscar. Yes, ej, sorry. Ja. Jeg hedder Martha. Ja, det kan jeg egentlig godt huske. Okay. Så det er bare mig, der. Ja. Ja. Det er sgu da, det er da meget hyggeligt. Synes ja, jo, fuldstændig. Ja, ups. Det er lidt, og lidt spøjst. Lidt spøjst, ja. Lidt eller jeg har ikke prøvet sådan en... Sådan en tissel... Nej, det har jeg ikke lige. Nej, eller generelt så meget egentlig dating. Nej, især ikke sådan Tinder noget. Nej, det er totalt ny. Ja. Jeg har lige også mest de Palma. Jamen, hun er godt gang i Asger. Det skal du jo for. Ja, hun er frisk i dag. Det... Men jeg tror egentlig også Asger er meget på så vidt. Ja, så jeg snakker lidt med ham. Du må lige skubbe ham lidt. Ja, det tænker jeg. Det er vores job, ja. Det kan vi godt. Ja, det er rigtigt. Ja. Kender du Tobias Thomsen? Nej. Hvorfor det føler virkelig, du ligner nogle af hans venner? Nej, altså, jeg kender jo ikke så mange. Jeg er lige flyttet herover med min mor. Nu er jeg fra Aarhus, ikke? Jo, præcis. Ja. Så jeg kender ikke sinds. Jeg har Asger og min mor. Stærkt. Ja. Okay. Nu har du mig. Det er rigtigt. Jeg skriver dig på listen over min københavnerflok. Ja, gør det. Af 3. Ja. Ja, det er godt. Det skal du bare gøre. Ja, det er ikke godt nok noget lort, det her vejr. Ja, det er virkelig lortet. Tiv, jeg tror, det er Vincent, der skulle sige det der. Ja, hende i den lille. Kan du gå over det? Hej. Ja. Hey. Hej. Er du ikke Vincents kusine? Jo. Jo, hvor kender du ham fra? vi var til hans fødselsdag sammen. Nej. Ikke så længe siden.
Ja, det der stak lidt af. Johan? Ja, lige præcis. Ja, sige. Nej. Sige sådan, ja. Ej, det gik helt galt, jo. Ja, meget. Hvad laver I her? Hvad skal I? Vi leder lidt efter et sted at drikke en øl. Hvad er det? En morgen til gengæld. Ja, du må gerne sidde her. Ja, skal I gøre det? To, altså? Jo, gør det. Nå, så hilser jeg lige ordentligt. Ja. Hej så, Johan. Hej igen, Johan. Hej, og det var Luca, ikke også? Jo, ja. Fedt. Nå, tak fordi vi må sidde. Selvfølgelig. Det er sgu lidt federe end... End at gå i regn. Ja. End at gå i regn, ja. Ja, det forstår jeg godt. Der sker lidt her, kan jeg se. Hvad er det? Det er sådan en kamerahold, vi har med os nogle gange. Vi er også blevet gode venner med dem efterhånden. Mest ikke, vi laver ikke rigtig noget sådan særligt, bare fordi de er med. Nå, okay. Ja. Hvad er det, hvad skal I? Vi skal til fest. Eller? Ja. Vi skal til fest. Ja, det skal vi. Ja. Okay. Jeg har fundet en glemt at sige hej. Ja. Hej Theo, Luca. Hej Karina. Theo, hyggeligt. Som også kender Vincent. Nej. Mm-hmm. Hvorfor kender han alle? Hvorfor kender I Vincent? Jeg forstår det ikke. Det er så pinligt. Åh, nej. Hvorfor er det pinligt? Fordi man ved jo godt, hvorfor alle kender Vincent. Altså sådan, come on. Ja, det er måske rigtig heldig. Ja, fair nok. Dejligt at høre. Han er sød. Ja. Men hvilket gym går I så på? KG. KG? Mm. What? Så tror jeg, vi har mange kvindsvinder. Ja, hvem? Ja. Eller hvem kender du? Amalie. Poulsen? Nej. Emil? Ja, dem er der en del af, tror jeg. Ja. Okay, det går godt. Silke? Ja. Kan du Silke? Ja, det gør vi faktisk begge to. Der er et blik derovre. Okay. Hvad? Ved I så, hvad der er sket med hende? Nej. Hendes forældre kunne ikke finde hende. Hun har været væk i flere dage, og de forstod ikke, hvorfor hun ikke kom hjem. Det viser sig, at hun har indlagt sig selv på et afvendingshjem, uden at sige noget. Okay, hvor overdrevet. Ja, den var meget mere gal, end man lige troede, tror jeg. Sygt nok. Og hvor kender I Silke fra? Jamen, hende gik vi i folkeskole med, siden hun var startet i 7. Jo, det er rigtigt. Der var det også allerede lidt galt med hende der. Ja. Nå. Men altså ikke så slemt som nu. Jeg var så ikke klar over, at det var så slemt eller sådan lidt. Ja, det er gået så galt. Nej. Jeg har fået lejlighed, ja, her. Ja, tak. Hvad laver du? Nej, jeg skal bare have en bordtennisbold, jeg mistede den anden. Mm. Ja. Nej, tak. Det viser også, at vi skal lidt i gang nu, tænker jeg. Ja, det er der, I ikke kommet så langt, måske. Nej, jeg tror ikke, jeg kan bo i det her et år mere. Nej, det forstår jeg godt. Det bliver lidt meget. Ja. Nå, okay, skål. Ja, skål. Du ved, det er faktisk det er meget sjovt, at jeg kender Theo. Jeg voksede op lige så nærmest. Okay. Ja, jeg rammer sammen med ham på et tidspunkt. Han er fandme sød. En god fyr. Helt perfekt. Yes. Hvad så? Du kendte den fest i aften, eller hvad? Ja. Vi havde bare snakket med nogen. Det er faktisk Kasper, der har fundet det. Ja? Det er sådan ret stor fest. Jeg tror, det er lidt smadret, men jeg tror, det bliver meget sjovt. Okay. Og hvad? Den vil du gerne til, eller? Ja. Det havde jeg egentlig tænkt, at vi skulle. Det var bare snakke om, at strengen gik godt. Jeg tænkte, at I skulle til med. Ja. Er der noget andet i tankerne, eller hvad? Jeg ved ikke, kunne jeg tage et andet sted ind? Kender I noget, eller? Nej, eller vi to kunne tage et andet sted ind. Ja, altså... ja. Eller hvad? Ja, altså senere, efter festen, eller hvad? Ja, eller vi kan også have en aftale. Hvis nu, at du keder dig helt vildt til festen, så kan du bare komme hen til mig. Og så kan du sige lampe, og så er det ligesom koret, og så kan vi bare tage afsted sammen. Ja, ja. Det kan vi godt sige. Er en aftale. Perfekt. Okay, så er det en aftale. Ja. Hvor meget fest satser I på? Fordi jeg tror, at der er plads hos os. Der er sådan noget med, at hvis man er sød nok, så kan man godt komme med. Okay. Og hvem vurderer?
De var ret large, i hvert fald med plads. Det er ret lovende. Okay, skal vi sige det? Okay, men lad os gøre det. Optur. Kan det passe, du er i camp med Vincent? Fordi så tror jeg, at vi har ligget ved siden af hinanden. Altså sådan med teltene op af hinanden. Er vi sikre på, at vi må komme? Ja, ja. Den er der. Skal vi smutte? Jeg tror, at det er det. Når solen skinner, går vi med, falder hen.